Nyborg Strand har udviklet et koncept sammen med Ulrik Lynge, som hedder Fremtidens Fundament. Det tilbyder vi nu til hele branchens elever. De unge vil opleve, at vi taler ind i adfærd, vi taler ind i, hvad man er god til, vi taler ind i netværk og i det at være sammen med nogen. Vi taler rigtig meget ind i det her med, hvad skal der til for at styrke det, du allerede er god til. Formålet med Fremtidens Fundament det er at give elever konkrete redskaber i forhold til motivation, selvindsigt, selvværd og evne til at se deres rolle i et værdifuldt fællesskab. Fremtidens Fundament er præcis bygget for, at vi skal gøre noget for de unge, som synes, det kunne være fedt at være i denne her branche i mange år. Jeg tænker, arrangementet kan give mig en refleksion om, hvordan jeg kan blive bedre til at kommunikere. Måske lede på sigt og blive en bedre version af mig selv. Helt sikkert. Udfordringen i branchen er, at der er op til 50%, som overvejer at hoppe af. Og der er faktisk inden for nogle linjer, er der 27% frafald. Og det synes vi er kritisk for branchen. Det at styrke branchens elever er værdifuldt, fordi det er vores egen fremtid, vi bygger. Det bliver en fed dag, og det bliver sammen med op til 300 unge mennesker, der præcis ligesom dig er i gang med at blive dygtigere til at være i denne her branche. Lige præcis den branche, der handler om at give andre gode oplevelser. Men det starter hos dig.